Halløj, og velkommen endnu en gang herinde på Friheden, hvor jeg som sædvanlig skulle til at sige, spiller sammen med Magnus. Ja, det er nemlig rigtigt. Ja, det er nemlig rigtigt. Ja, ja. Det er ved at være juletid, ikke også, Magnus? Det, ja. Der er ikke så længe til jul, som der har været. Men jeg tænkte lidt, at i juletiden, så skal vi lige have lidt ekstra, så måske skulle vi i dag lige gå ind og få lidt bistandshjælp. Jeg tænker sådan nogle hardcore kriminelle som os, vi siger ikke nej til at lige også få lidt bistandshjælp her på kommunen. Så vi er på rådhuset. Ja. Jeg synes ikke rigtigt, at vi har mærket så meget til, at vi har fået ny borgmester. Det var hende der Angel MC, der blev borgmester, og hun burde jo sidde inde herinde på hendes kontor, så burde hun jo sidde herinde og dele penge og gaver ud til os. Men det gør hun bare overhovedet ikke. Det synes jeg er mega nederen. Jeg har ikke fået noget som helst. Kan jeg få noget kontanthjælpsbonus? Er der det? Okay, der er ikke noget at komme efter. Du har bare overhovedet kan... Det har jeg heller ikke til. Jeg kan ikke noget som helst. Der er ikke jeg nogen... Jeg går ind til Carl. Vi går ind til Carl, mand. Så må vi ind og hente vores bistandshjælp hos Carl. Carl Kids. Jeg kan dårligt huske, hvordan det er. Sådan der, nu har vi fået en hel masse dog. Nu skal vi bare hurtigt tilbage til lejligheden, for nu har vi ulovlige ting og sager. Ja, det har vi. Så vi tager lige og warper, hvis vi når det. Warper tilbage til lejligheden, og så får vi lige lagt det hele væk der. Sådan der. Ja, puha. Ja, for det kan hurtigt gå galt, det der. Sidst, vi har jo prøvet at blive buret inde, bare fordi vi lige gik ind og tog lidt bistandshjælp, og det gider vi seriøst ikke igen, altså. Men vi skal, vi har rimelig meget skrammel, Magnus, faktisk. Og vi har en masse poletter også, og så alle de her pickaxe. Jeg nægter at arbejde for pengene, altså. Vi skal have nogle flere kister, det kan jeg godt se. Vi skal IKEA snart. Jeg tager snart. Altså lige de der små rav-tjenester der, så tager jeg bare lige... Ja, men de der kister, ja, dem dropper jeg simpelthen. Jeg gider ikke at have alt det her skrammel her. Det forsvinder heldigvis. Om øjeblik, så får du... Du får det hele på dig. Det er, hvad vi skal tage ned og fyre alle de her poletter af. Dem må vi gerne have på os. Så dem kan de ikke gøre noget med. Jeg render. Sådan der. Vi skal have ryddet op, Magnus. Vi skal have seriøst. Og så skal vi have lavet en kiste til alle de her familieting, sådan så vi kan løse familiequests. Og så skal vi altså ud og tjene nogle penge. Vi skal have lavet kub eller et eller andet, så vi kan score helt vildt mange penge, så vi kan rank familien op. Det er det. Men ja, hvis vi nu lige tager på casino først, og spiller de her poletter op, vi har fået. Og så ser vi, ja. Om vi har... Så kan det være, at vi får penge nok. Det kunne være mega nice. Så lad os bare komme ned på casinoet. Yes, yes, yes! Jeg er sikker på, at vi vinder kassen. Magnus, nej. Jeg blev altså lige visiteret en anden dag. Jamen, vi bliver visiteret, fordi at vi er sådan nogle hårdkogte kriminelle. Så de tror hele tiden, at de skal visitere os. Men vi har ikke noget på os. Det har vi lagt fra os. I lige skal lade være. Løslet diamant. Sådan der. Ej, jeg så lige jackpotten. Så du jackpotten? Ej, det kunne altså være mega fedt, hvis det var, at vi lige... jeg synes... Og lige tog... Jeg tror også måske, at faktisk... At der, har de fjernet lyden, eller hvad? I, skal vi se, løsladt guld og alt det her løsladt på lidt. Har de fjernet lyden? Har du lyd på, når det er, den kører igennem den der maskine der? Nej, men jeg tror, det er fordi, at det... Jeg tror faktisk også, at jeg skruede ret meget ned for min Minecraft-lyd. Det kunne godt være, at vi skulle skrue lidt. Ja, ja. Der var den! Ej, den kører lige forbi det. Ej. Hvad ligger der vinde? Ja. Sådan der. Hvad har vi? Hvorfor har vi alle de her løsladt tilflyt? Og der, vi har lidt, der ikke er løsladt. Det er nogen. Vi er det dårlige bistandshjælp, ham der Carl Kitz giver, synes jeg. Altså, det vil jeg lige sige. Jeg er lidt skuffet over, at jeg ikke får lidt bedre bistandshjælp. Fordi det er småpenge, det her. Og vi skal bruge 1 million for at kunne... Ja, det er egentlig, hvis man har penge på sig. Og man bliver... Hvad sker der med dem? Kan man få dem stjålet, eller hvad? Jeg tror faktisk godt, man kan stjæle penge fra hinanden, men ikke store summer. Så du kan ikke, hvis du har... Hvis du skulle nu have 10.000, så kan du ikke miste 10.000 for eksempel. Det kan du ikke miste.
Men det er lang tid siden, jeg har spillet det her, så jeg skal ikke gøre mig til ekspert, om der er sket et eller andet på den front der, det ved jeg ikke. Så vi ser guldcase, jeg har lige et par tilflytterpoletter også. Åh, oh, der var den der også, var den der ikke? Jeg tror også, den var der, den store jackpot. Den store jackpot kom. Ej, diamond, ej, 600, det er så bedre end det andet. De der tilflytterpoletter, ah, de giver ikke så meget. Har du vundet en million eller noget, Magnus? Det kunne være nice. Næsten en million, okay. Jeg har vundet en tus. Åh, oh, har du vundet en tus? Mm. Oh, nice. Skal vi se, en diamond case. Mm. 900. Åh, oh, der var det igen. Ej, der var jackpotten igen. Og den kørte lige forbi. Det er totalt nederen. Okay, 900 igen. Det var altså ikke, fordi vi blev mega monsterrige af det her. Jeg ved ikke rigtig, Magnus. Vi bliver nok nødt til at gå ud og lave et ærligt røveri. Eller et eller andet, hvis det er, at vi skal nogensinde... Kan vi røve noget her? Vi har heller ikke, jeg har ikke noget. Vi skal have et guldsvær, så. Vi skal have et guldsvær, ja. Jeg kan ikke huske, hvor kører man guldsvær henne. Nede i det kriminelle. Ja, det gør man jo selvfølgelig nok. Det er rigtigt, det er nede i ghettoen. Det er nede i den farlige ghetto. Det bliver din opgave at få fat i det. Fordi hvis jeg går derned, så kommer de alle sammen og nakker mig. Altså, jeg ved bare ikke, hvor den ghettoen er. Nej, men skal vi ikke prøve at se, om vi kan finde os nogle guldsvær, og så røve noget, og så ødelægge julefreden et eller andet sted? Og så, ja, det tror jeg, det er det, vi gør. Det er det, vi gør, Magnus. Vi skal ud og røve. Jamen, yes. Det er jo ret farligt, fordi jeg bliver visiteret konstant hele tiden. Okay, det var jo mærkeligt. Det er bare, at I kan sige noget, du bliver visiteret. Okay. Nå, men vi får fat i en guldsvær, og så skal vi altså røve noget. Okay. Magnus, jeg har en plan. Vi står her. Vi skal røve. Vi skal altså snige os, fordi vi skal lige se, om der er nogen. Sneaky, sneaky. Vi er i Føtex. Kia Kassedame står derop. Kia Kassedame ved slet ikke, at vi kommer lige om lidt, og så røver vi lige. Jeg tænker, hvis du røver, så holder jeg vagt. God idé. Dun. Sådan der. Nej. Der kom en kørende derude. Du skal huske at stå stille. Er det ikke noget med det? Man skal stå stille. Du. Okay. Der er rimelig mange røveri i gang lige nu, så det kan godt være. Kan vi stikke af nu? Ja, vi kan godt stikke af. Okay. Væk herfra. Gem dig fra politiet. Hurtigt. Væk. Væk. Hvor skal vi løbe hen? Hvor skal vi løbe hen, Magnus? Bare løb, okay? Okay, vi løber bare. Er det ned mod politistationen? Er det? Nej, ja, du løber faktisk lige ned til politiet. Nej, jeg ved det. Jeg kan ikke huske det. Jeg kan ikke huske det, Magnus. Vi rammer ind og gemmer os i en butik. Ja, vi gemmer os i en butik. Ja. Sådan der. Ned. Ja, det var et rigtig godt gemmested. De finder dig aldrig her. Sådan der. Shift. Ja, men jeg shifter alt, hvad jeg kan. Jeg holder øje. Jeg holder vagt. Ja, ham der med det der andet arm. Ikke? Han dropper også et guldsvær, som går her. Dropper han et guldsvær til dig? Han er friendly. Han er friendly, men der er heller ikke PP her, så du kan ikke gøre mig noget. Bruce.dk. Det er godt. Bruce.dk er kriminel. Han er også en kriminel, ligesom os. Okay. Øj, der bliver bare røget helt vildt. Er der ikke nogen politifolk på arbejde? Ej, der er masser af politifolk. Hvad laver politifolkene? Går rundt og visiterer mig inde på casinoet. Ja, men nu bliver de bare narret, fordi nu røver vi. Hvor lang tid er det, du skal vente? Det kan jeg ikke huske. Man skal vente i 180 sekunder i det hele. Nå, 3 minutter. 70, 60, nej, 69. Så der er lige... Der er næsten kun en minut tilbage. Og der er 60 sekunder nu. Der er du ikke... Kommer politiet. Okay, det er noget med, at vi har fået dagpenge. Jeg har fået dagpenge. Jeg fik ikke lige se, hvor mange dagpenge jeg havde fået, men det er også lige meget. Okay. Hmm. Ej, min bank, der har jeg i det hele. 1-1-1-1-1. Okay, det var ikke mange penge, du har i banken. Det kan være, du skal sætte nogle penge ind i banken. Tag nogle af dem, du har liggende i madrassen, Magnus, og så put dem i banken i stedet for. Det er lidt sikrere. Og så kan vi røve banken og stjæle alle pengene, og så skal de give dig nogle nye. Og så har vi masser af penge lige pludselig. Så er der 20 sekunder tilbage fra nu af.
20 sekunder. Mega fedt. 18, 17, vores første, det er vores første røveri, 15, Magnus. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Så er der ikke nogen flamme over dig. Sådan der. Yes. Nice. Man kan købe gudetools. Hvad er det for noget? Der står, man kan købe gudetools. Og vi er hernede, hvor Brian engang optog. Eller, det skal det forestille være. Bag trammer. Magnus, jeg synes, det er en stor succes. Sådan lige, nu har, vi, nu har du råd til at købe... Nu har du masser af penge til at købe julegaver til mig. Ej, det bliver en god jul. Det gør det altså. Skal vi han fik faktisk trods alt 28.000. Det var sådan set også en okay løn det for, for ikke ret meget arbejde i virkeligheden. Nå, men lad os komme hjem til lejligheden, Magnus, fordi jeg synes, det har været en lille bit smule ophids... Fedt. Oh, kan man røve herinde, for det er freaky, vel? Nej, vi skal ikke røve mere nu. Vi skal ikke røve mere nu, fordi så går det galt, så bliver jeg fanget og alt muligt andet. Ah, der er det der værsinger skilt derop. Ej, mand. Har du noget benzin og lighter og sådan noget? Nej, men jeg tænker bare, skal vi ikke bare warpe tilbage til lejligheden? Det er lidt nemmere i stedet for det andet. Sådan der. Det bliver så godt, at vi har fået penge til julegaver. Så jeg kan få julegaver. Ah, vi ser mega seje ud, Magnus. Det har været simpelthen sådan en kæmpe succes. Hvorfor står du med en bøf? Åh, guldsværsbanden, skal vi hedde det? I stedet for familien Basse, så kan det være, vi skal hedde guldsværsbanden. Det kunne være meget nice. Men hvad nu, hvis vi ikke er forbryder mere? Hvad siger du, Magnus? Du er meget tavs. Det ligner dig ikke. Men der er ikke mere friheden for i dag. Magnus og jeg er lykkedes med missionen. Jeg er så for tyk, jeg kan ikke komme igennem her. Nej. Men det lykkedes os at få vores bistandshjælp og få røvet på én gang. Det må man sige, det er en kæmpe succes. Altså, nu kan det kun blive en god jul. Nu kan det kun blive en god jul, både herinde på friheden og alle mulige andre steder. Og jeg håber også, at vi håber også, at du får en rigtig god jul, når du når dertil. Der er lige et par dage nu jo, men vi håber stadigvæk, at du får en rigtig glædelig jul. Og så ses vi lige pludselig. Hej hej! Hej hej!